banke. Starter den her beef, som er simpelthen møder Janka. Vil hellere være en del af fucking mod i Rwanda, end at blive set sammen med jer og jeres kanke. I så grimme og I lugter, kan ikke engang fylde jeres skræddersyede bukser. Grummet til at da vi hørte jer sang, vi må slukke for jeres var en tørhylder, og vores er en flugter. En masse er til sovepladser, som om der er pladser. I behandler os som dyrepasser, fuck tror du selv spasser. Det er ikke Afro, det er Latino beat, og vi får lange løgn, når story kommer på vores Insta-feed. Vær lige ærlig, I ved godt I turister. Drop det der lokal pis, afgante kolonister. I danse kan med stor D. Det er ens lokale, vi er jeres dansekamp klister. Hate fra Sunflower og fuck jeres girl power. I skrider i det grus, I har kørt på i 3 måneder. Kraftet med minusauer. Hvor længe skal vores skirslang være flækket? Var mekanikeren for dyr, har fars lommer ikke dækket. Ey, jeg steg på sunset om, så hvorfor fuck tror I kan komme? Er jeres lommer tom? Vi har aldrig rigtig fået et nej før. Alt er bare Caribou Sana. Ey, ja. Hader på sunset fra sunset, man fuck jer alle sammen. Skraldespanden indenfor, fuck hvor det fucking klam. Prøv at lade botanisk hus, hvor de flyver fra. Hvordan kan man bo et sted med støv uden far i bak? Hvordan har I stadig lært at køre batten style bak? Hvordan bor I 11 om et toilet? Går I ikke i bad? Okay, spørg dig selv. Ey, diamant på kæden, og jeg flexer lige en milli. Og mit ur er i stout, I har ikke engang råd til kili. Sparet på det TV i F5 til at split, og vi smider 2 mil, bare lige så på Sunfoot. I siger I kører 130 på pigge, jeg var flot, men I brænder jeres kobling i vores have, I er jo snot. I larmer i vores køkken, munden løber ligesom tynd skid. Prøv lige hold jeres kæft, I forvejen ikke ønsket. Hate fra Danmark. Hate fra Thailand. Hate fra Danmark.